Under opgaven, hvor man ser, hvad er det for nogle krav, så står der her, at Bygherre ønsker beregnet besparelse ved genanvendelse af varme i den opvarmede indlåst ved hjælp af mekanisk ventilation med varmegenvinding på 80%. Og 80% det er minimumskravet i bygningsreglementets kapitel 8.3 stykke 7. Så hvis man lige går ind i 8.3 stykke 7, det er det samme sted, jeg var før, så vil man se herinde under 8.3 og så stykke 7, at der står ventilationsanlæg med indblæsning og udsugning til forsyning af en bolig skal udføres med varmegenvinding med en tør temperaturvirkningsgrad på 80%. Vi regner bare med, at virkningsgraden er 80%. Temperaturvirkningsgrad kan man regne, og der formler det går vi igen ikke her på det her tidspunkt. Vi kan komme tilbage til det måske på fjerde semester eller noget, hvor vi kommer til at snakke mere ventilation. Men 80% går vi ud fra, at der bliver anvendt, og det vil sige, at vi har et tab på 20%. Og det smider vi ind her. Så virkningsgrad. Temperaturvirkningsgrad for varme veksler. Den kan altså igen, det er et tal, en af dem vi kan variere. Det kunne jo godt være, at vores anlæg det gav 90%, men minimumskravet er 80%, så jeg skriver 80%. Det var lige lidt nok. 80. Nej, prøver igen. 80% skal jeg lige med. Den er ikke meget for at skrive procent, så tvinger vi den til det. Sådan der. 80%. Og det har vi jo en kilde til os, og det er jo faktisk fuldstændig den samme, som jeg har stående deroppe. Så det link her, det kopierer Ctrl-C, og smækker der hernede, Ctrl-V. Og så retter jeg linket her, redigerer link, og så skriver jeg ikke styk 10, men styk 7 i stedet for. Det er det samme link, det er bare en anden styk, vi skal ind under. Så nu har jeg, hvor kommer det fra? Og det vil sige, vi har så en mængde luft, som ikke bliver udnyttet. Og det er faktisk 20%, vi skal have opvarmet ved hjælp af, ved hjælp af fjernvarme. Det her, det er tab. Tab igennem veksler, den må jo så være lige med. Hvor meget? 1. Minus det der. 0,8, ikke? Og jeg vil gerne have det i procent. Så 20. Så hvis jeg nu finder ud af, at denne her, den sætter jeg til 90%, så vil denne her regne med 10%. Så nu ved jeg, at der er kun et sted, jeg skal ikke, fordi hvis jeg skriver det ind, siger, nå, det kan da godt regne ud af 20%, så får I den fejl, og næste gang, når I finder ud af, at der er lige et anlæg, det er 90%, så retter den ikke det. Så skal man huske at rette hele vejen igennem. Så derfor er det så få steder, man skal rette som muligt, så vil det give en fordel. Hvor meget er tabet så? Jamen, hvis der er 20% af den luft, der vi smider direkte ud i, sådan kan man godt betragte lidt, 20% vi smider direkte ud, jamen så må det jo være 20% af den luftmængde, vi har, vi har heroppe. Det er 20% af den luftmængde. Så opvarmes med, og det vi opvarmer det med, det er jo faktisk vores fjernvarme. Luft, der skal opvarmes med fjernvarme, det er lige med, det er det tal, vi har heroppe, gange med det tal, vi har hernede. Og det er i kubikmeter per år, alt 252 per år, den kommer at dukke op der. Så jeg har altså 362 kubikmeter per år, som skal opvarmes med fjernvarme. Det kan jeg jo ikke direkte lave om til kilojoule, eller kan jeg? Det kan jeg faktisk godt. Men her der bliver det en lille smule kompliceret. Jeg skal åbne DS418, den har jeg åbnet her. Ellers kan I typisk trykke herop og skrive DS. Og så skal jeg, hvis jeg har downloadet den og lægge den på computeren, så finder den som regel. Og det har jeg gjort her. Der har jeg åbnet. Og det, jeg nu skal kigge på, det er ventilationstab. Og ventilationstab, det kan man søge efter kontrol. Beregning af ventilationstab, det er side 19.
19. Så der hopper jeg ned. Og her der er altså en del fysik i det her. Og der er ret meget fysik, bygningsfysik eller fysik i al almindelighed. Vi har ventilationstabet i watt. Var det ikke fedt? Var det noget, vi snakkede om i går? Det gjorde vi ikke, vel? Nej. Vi har et ventilationstab i watt. Og så har vi en temperaturforskel. Den temperaturforskel, jeg har der, det er aktuelt. Så hvis man nu kunne sige, nu regner jeg gennemsnitstemperaturen ud i Danmark. Altså gennemsnitstemperaturen ud udenfor, og så har jeg en temperatur, så vil jeg kunne regne det ud på den. Det vil også være rigtigt nok. Og det vil give nok nogenlunde det samme resultat. Det man gør, det er, at man regner ikke gennemsnitstemperaturen ud i Danmark. Man regner med noget, hvor koldt det er i Danmark set på det pågældende år. Og det regner man i graddage. Så her har man altså noget i graddage, og det skal jeg altså have ind i her. I skal bruge, hvor mange dage med en given temperatur er der på et år. Og hvis man hopper ind i linket her i opgaven, det skal jeg bare flytte her. Ind i opgaven her, så står der noget om graddage. Ja, der var en sted. Eller hvad? Det er mig, der kan finde det. Graddage. Okay, det står der. I 13. Graddage antallet sættes i perioden fra 81 til 90 til 2906 kelvin døgn, omregnet gradtal til gradtimer. Det vil sige, det er ikke så svært, det er gang det her med 24. Så har man, hvor mange gradtimer der er på et år. Hvor kommer de her graddage fra? Det troede jeg stod lidt et link herinde. Det gør det ikke, men så må I ud og kigge på fronter. Der er et link til graddage herinde. Det står her. Og der regner man altså graddagen ud. Det er forskellige år, det er lagt ind i her. Og det er også i de forskellige måneder, kan I se. Det er regnet ind. Og hvis man bladrer lidt ned her, så står der normalåret er defineret som udregnet til 2906 graddage. Det er DMI's måde at regne ud på. Man kan også kigge på den der. Det er link hernede. Og så skriver de 29, det er en afrundingsfejl. Men altså, det er 2905, som er 2906, det er den værdi, jeg skal have med ind over her. Så jeg hopper lige ind her, og vil gerne lige have min format med. Så jeg tager lige, gør sådan der, format pensel. Og så burde jeg kunne trække hernede af, sådan her. Graddage, og den er 2906, og kelvin, og 250, det er gange, og så døgn, alt 250, og så døgn. Så det er graddage, eller graddage kunne man også kalde det her. Det står herinde, ikke? Kelvin døgn, det er det samme. Det vil jeg gerne have regnet om til gradtimer. For normalt år. Og normalt år, det er regnet ud fra 1941 til 1980. Nu siger man jo, at være med global opvarmning og sådan noget, bliver det ikke mindre og mindre? Jo, det gør det nok. Det gør det nok, men hvis man kigger på de her, der er der to. Der er også et lidt nyere et, og det er på 31,75. Så man kan sige, at det, der ligger fra 71 til 90, der er det altså 31,75 i snit, så der går den forkert vej, når vi tænker på global opvarmning. Så den kan vi nok ikke. Der er nok nogle usikkerhedsfaktorer inde i det der. Altså, der har været nogle ekstremt kolde år i den periode, der gør, at snittet bliver lidt højt. Mens at hvis man kigger hernede, så er det jo noget lavere. Så hvis man kigger på nogle af de år, der har været op til her. Nu er det ikke sådan, at man kan resonere ret meget ud af det. Men så må man se, at de er relativt lave, det her. Og hvis man skal tro på det, der bliver sagt, og det er en god grund til, så går vi altså mod varmere tider, så den er måske endda lidt højt sat. Men lad os nu bruge den alligevel. Så vil jeg gerne regne det ud i timer, og det vil sige, at jeg tager det her værdi, jeg har i op, og så ganger jeg med 24. Så ved jeg, hvor mange gradtimer der er. Og det er kelvin gange med hours, så har jeg den der. Og hvad er det nu? Hvordan regner man gradtimer ud? Jo, måden at regne det ud på, det er, hvis man tager en enkelt dag, så siger man, at indendørstemperaturen, den er 17 grader. Jeg ved ikke, om det står her. Det gør det ikke, desværre. Kan jeg finde det herinde så? Graddage.
Hvis vi zoomer lidt ind her, så er det sådan, det vil sige, at vi har en indendørstemperatur på 20 grader, eller derovre. I Danmark og Sverige er basistemperaturen sat til 17 grader. Det vil sige, det er det, som varmeanlægget skal levere energi til. Og det lyder som kølig temperatur, men de 3 grader, det tillægges os selv, altså personer, hvad vi har af belysning og vedvarer, computer og tv og sådan noget, det giver de ekstra 3, så det er ikke noget, vores varmeanlæg vil levere varme til. Det er belysning, og belysning bliver ikke regnet med i forboliger i energirammen. Så der regner man ikke noget tilskud derfra som sådan. Jo, man regner med et tilskud, men det bliver ikke regnet med som en udgift, kan man sige. Så det er de 17 grader, og hvis man for eksempel har en døgnmiddeltemperatur, det vil sige, hvis man går ind i den 27. februar, så har man en døgnmiddeltemperatur på 5 grader, set over et helt døgn. Og så vi har det sat til 17 grader, så siger man 17 minus de 5 grader, det giver 12 graddage, lige netop for det døgn. Det regner man så for hver enkelt dag igennem hele året, og så lægger man de tal sammen. Og når man har regnet alle tallene sammen og lagt dem sammen for et helt år, så havde man fået denne her, den graddag for et helt år, som det tal, vi nu kigger på, som nu giver det her. Og regner det ud per time, så har jeg det her. Eller ikke per time, men i timer. Så her har jeg altså ca. 70.000 kelvin hours på et helt år. For et normalt år, ikke? Der. Det kan svinge op og ned. Og det tal kan man netop bruge til at finde ud af, om der er nogen, der snyder. Det vil sige, at fjernvarmeværkerne kan bruge det til at gå ind og så se, hvis nu herre og fru Jensen, de lige pludselig har et meget, meget lavt forbrug, selvom det måske har været et koldt vinterfyringssæson, så havde man taget fat i dem og siger, hvorfor kan det nu være? Så kan det være, fordi børnene er flyttet hjemmefra, eller de har været på ferie i 3 måneder sydpå. Der kan være andre årsager til det, men man kan altså følge de her ting og så se, om der er sket snyd. Det kan også være, at måleren er gået i stykker, varmemåleren. Det kan være, en brændeovn er etableret, ja. Der kan være mange ting, der gør, at det ændrer sig. Men man kan, der bliver holdt øje med en. Tilbage til DS-418 og til det her. Så skal jeg altså vide, hvad de enkelte ting er. Da det er luft, jeg opvarmer, så har luft en masse fylde. Og det betegnes med det bogstav her, der hedder ro. Det er et græsk bogstav, der hedder ro. Det bruger man ofte som densitet eller massefylde. Og luftens massefylde, og det tænker man måske ikke så meget over, men den vejer ca. 1,2 kilo per kubikmeter med 20 grader. Så jeg skal have den ind. Luft. Massefylde, skråstreg, densitet. Og den er 1,205, for at være meget præcis. Lidt for præcis, vil jeg sige. Sådan der. Så kan I se, hvor den kommer fra. Og det er kilogram per kubikmeter. Alt 252, så har jeg kilogram per kubikmeter. Den skal jeg bruge til noget. Jeg skal også bruge den, der hedder C. Nogle gange bliver den kaldt CV eller CM. Og det står for varmluftens, eller materialers varmekapacitet. Når det er CM, så er det fordi kapaciteten er beregnet ud fra massen. Hvor meget per kilo, i joule per kilo, Kelvin. Og hvis det er CV, så er det ud fra volumen, så er det et joule per kubikmeter. Nu kalder de den bare C her. Så, men det er altså luftens varme. Eller varmekapacitet. Det er varmefylde og varmekapacitet, det er ligesom massefylde og densitet. Den er på, hvis vi kigger på den herinde, så er den på, der står 1005 joule. Det kan jeg godt regne om til kilojoule, det der. Så det er cirka 1 kilojoule per kilo, Kelvin. Så det er 1 kilojoule per kilogram. Alt 250 Kelvin. Der skal jeg lige have en parentes omkring for at være fuldstændig matematisk korrekt. Sådan der. Så det er kilojoule per kilo Kelvin. Det er altså for 1 kilo luft, med det der forøger temperaturen bare 1 grad. Eller 1 Kelvin, ikke? Sådan. 1,00. Ah, okay. 1,0. Det var ikke den sidste med. Ja, 0,05. Men det går nok. Så kilojoule per Kelvin. Så skal jeg vide noget om Q-værdien. Q'en er luftstrøm af udluften tilført i rummet i kubikmeter per sekund. Jeg har inden over her. Den mængde af luft, jeg har her regnet ud,
Det er jo ud fra, nu har jeg godt nok i kubikmeter per år. Altså at sige, så vil det være dumt at regne den her om til kubikmeter per sekund igen. Det vil være lidt besværligt. Det kunne jeg selvfølgelig godt gøre, hvis jeg skal bruge denne her. Så på en eller anden måde skal jeg have den. Men jeg har jo værdien stående også et andet sted. Det er de 20% af den værdi, jeg har herop. Eller herop, kan man sige. Så hvordan jeg lige får regnet den om, det må jeg jo så gøre. Fordi hvis det skal passe ind i her, enheden skal passe nogenlunde, og den enhedsanalyse laver jeg på tavlen lige om lidt også, og så kan vi se den. Så den der skal altså stå, hvor meget det er i kubikmeter per sekund. Så det er, hvad skal jeg lige se, luftstrøm. Luftstrøm i kubikmeter per sekund. Det er lige med. Det er det tal, jeg har herovre. Det der. Det vi der med 60. Og nu skal jeg lige have en parentes med ind, ellers går det galt. Gange med 60. Gange med 24. Gange med 1. Så det her, det er kubikmeter. 1, 2, 5, 2 per sekund. Det er jo ikke ret meget. Det er cirka, hvis jeg ganger det med 1000, så er det 14 liter. Og hvis vi tager det tal, vi har herop, og tager 20% af det der, så er det også 14 liter. Så det kunne jeg selvfølgelig godt have gjort, men så det svarer til 14 liter. Så den er i hvert fald lige for at tjekke, at beregningen er i orden, og det er for at kunne regne det rigtigt ud. Så det, jeg nu kan gøre, det er, at jeg ganger alle de tal sammen, der er her. Undtagen det sidste, det er jo noget med temperaturforskel. Men det kommer formentlig til at passe. Vi tager tjekket om lidt. Så det, jeg nu gør, det er varmetab. Varmetab ved mekanisk ventilation, opvarmet via fjernvarme. Og det er at gange alle de tal her. Så det jeg gør, det er at gange det tal der, med det tal der, med det tal der, med det tal der. Og hvad er så det her? Det er kilowatt-timer per år. Så 1177 kilowatt-timer per år, men det er opvarmet med en pris med fjernvarme, og det vil sige, at jeg skal lige have fjernvarmeprisen med ind. Fjernvarmepris, og det er lokale. Det er lokale fjernvarmeværk. Og det lokale fjernvarmeværk, det er der også et link på inde i opgaven her. Og det kan man klikke på her. Og så åbner den det op. Jeg kan vide, om jeg ikke har det liggende. Der kom den. Når man kigger på, det åbner et link. Det er godt nok for den første 2016. Jeg ved ikke, om der er kommet et, der er nyere. Det er der måske ikke. De har lægger der sikkert en ud hvert år, så vi må lige vente en månedstid mere. Men det er nok ikke ændret sig ret meget. Der er noget fast tilslutningsbidrag, det er kun én gang. Så det springer vi let og elegant hen over. Så er der noget abonnementsbidrag, og det vil sige, det kan man rigtig slippe for. Og der målerleje er for under 1000 kvadratmeter, så skal vi betale 6,25. Det vil jeg ikke regne med ind i prisen her. Fordi det er ikke afhængigt af vores energiforbrug. Jeg regner på det, der er afhængigt af vores varme. Og det kalder man faktisk graddag afhængig forbrug. Og det er effektbidrag. Det er ikke effektbidrag. Det er det hernede. Forbrugsbidrag ud for varme. Og det hedder graddag afhængig forbrug. Og det forkortes med GAF. Så det her, det er graddag afhængig forbrug. Herover der har vi noget, der er uanset hvor koldt og varmt det er, så er det det samme bidrag. Det hedder graddag uafhængig forbrug, og det er også det, man forkorter med GUF.
Så her har vi gaf, og her har vi guf, og det her det er også guf. Og det kan være morsomt eller ej, men sådan er det. Så jeg har en pris her, inklusiv moms, på cirka 400, eller på 489 øre. Og det svarer til 0,49 eller 0,449. Så den pris sætter jeg ind i kroner, 0,489, og det er kroner per kilowatt time. Og så skal jeg lige have nogle decimaler på her. Sådan der. Og så har jeg samlet ventilationsfag til opvarmet. Opvarmet er fjernvarme, og det er lige med den pris, jeg har der, eller størrelse gange med prisen, og det er så kroner per år. Og samlet og opvarmning. Der lægger jeg de priser sammen. Det er den pris, jeg havde heroppe. Den pris der, plus den pris hernede. Så her har jeg altså en udgift på 1684 kroner per år. For det her. Og det vil jo ændre lidt på det, kan man sige. Går jeg ind og siger, at jeg har kun 250 dage, så bliver det jo betydeligt mindre. Har jeg et anlæg, der kører med 90%, så bliver det endnu billigere. Går jeg ind og siger, at jeg har 0,7 et godt anlæg på det her, og så kan I så se, så bliver den her mindre og mindre og mindre. Så det kan man tilpasse. Så, det er, så vi kan sagtens komme ned på det halve. Så det er dyrere at transportere luft, den der opvarmning. Det vil det være. Nu er der også 80%, jeg transporterer, ikke? Og kun 20%, jeg opvarmer. Så på den måde kan man jo sige, at det ikke er. Fordi hvis det var dyrere at transportere en opvarmning, så var det ret dårlig investering. Men det har vi ikke regnet på endnu. Det kommer. Så det kan jo godt være, at det var sådan. Nu har vi ret billig varme. Læg lige mærke til, at prisen den er cirka 50 øre, mens elprisen er næsten 5 gange så høj. Og det har en ret stor betydning for vores kalkulationer, lige præcis det.